Mit navn er Masai. Det startede alt sammen en tirsdag aften med et lille objekt fra rummet. Nej, faktisk startede det længe før det. For over os, over himmellegemet, der flyver fartøjet, de kalder Omega. Kursen på fartøjet er sat af 2 individer. Gudinden for kaos og liv, gudinde Galaxa, som er omgivet af hendes hær af kloner, The Bosses. Og det andet individ, formskifteren G-Henne, herskeren over orden og død. Den, som fanges mellem tid og rum, vil ændre universet for altid. Fox Duke, paranormal efterforsker, havde på denne tirsdag en uventet kollision. Så er det fordi, det er gratis. Base. Mit hjem. Min nervecentral. Øl. Ja. Der er mørke kræfter på spil. Formskifteren G-Henne havde fundet sin form. Det siges, at G-Henne blev udstødt fra gudinde Galaxas hof for mange uendeligheder siden. Han vil ødelægge universet, så han kan skabe det på ny. Demiurgen, der tager form af intetheden, er hans våben. En form for antimasse, der styk for styk saboterer universet. Det hele vil starte i en vækstkommune i trekantsområdet. Jeg har svært ved egentlig at forklare, hvad der skete. Men jeg ved, det var gudinde Galaxa, der vækkede mig. Hej, Lasse. Nu skal du med. Klokken er nu mange. Du skal op nu. Klokken er nu mange. Du skal op nu. Hallo?
Før jeg vidste, hvem han var, Hallo? fik jeg et opkald fra Duke. Fox Duke. Hvad er det her for noget? Hvem er det? De er her nu. De var her os i går. Tag det, fordi det er gratis. Hvad skal det betyde alt sammen? Det ved jeg ikke. Det må du selv vækse med. Hallo? Fælles ikke være mere kaffe? Hallo. Giv det godt at opstå. Ret døde. Er det der? Er det ikke ret vanligt? Jeg kunne godt tænke mig noget kaffe. Jeg kunne godt tænke mig noget kaffe. Kaffe, tak. Skal jeg kaffe? Ja, kom så. Tak. Ja, jeg kunne godt tænke mig noget kaffe. Tak. Ja, okay. Altså, jeg lige lavede kaffe. Så kan jeg godt gå ud og hente noget. God aften. Hvem er du? Jeg er din bedste ven lige nu. Skal du have noget kaffe? Jeg har en lille gave til dig. Kom det her i kaffen, og se hvad der sker. Ved du, hvor du skal hen nu? Okay, så går jeg ind, og så serverer jeg kaffen. Så serverer jeg kaffen for dem. Ja, det gør jeg. Jeg har taget kaffe med.
Jeg lod, som om jeg drak kaffen. Pludselig skete der noget, som jeg først ville forstå meget senere. Kun fartøjet Omega var tilbage. Jeg havde ingen anelse om, hvem Boss var, og hvad der skulle ske med ham. Det sprøjter ud fra alle mine kropsåbninger. Kaffe. Ja. Nej. Dybt nede under jorden havde G. Henne taget Boss til fange. Her havde han udført operationer, der ville gøre ham i stand til at tilfangetage gudinde Galaxa. Han ville bruge Boss til at skabe Antimass og overtage universet og skabe orden og død. Godt du vågen, Boss. Har en lille overraskelse til dig. Bare rolig. Du er ikke syg. Kaffen var ikke så opkvikkende som forventet. Nej! Kaffen ikke ond! Kaffen god! Kaffen altid god! Jeg elsker kaffen! Du blev forfremmet, min dreng. Du skal være din dronning. Dronning! Jeg elsker min dronning! Jeg vil gøre alt for min dronning! Godt. Og dette indgreb fungerer kun 1 ud af 4 gange. Men udbyttet er det værd. Og for denne stund er vi på samme hold. Se, evolution. Herfor begynder jeg skaber. Og med min vilje vil jeg bøje denne virkelighed. Og se, hvem vi vækker til live. Antimass.
vandrer denne jord. Du er fri. Antimas var nu født, og mit liv føltes mere og mere som absurd teater. Og det gjorde det ikke bedre, at min skizofrene chef var begyndt at virke endnu mere underlig. Du ser godt nok sløv ud i dag. Hvad er der galt med dig? Ja, jeg har det ikke super fedt. Du er træt. Det er bare, jeg har det som om, der er et rumskib, der følger efter mig hele tiden. Et rumskib? Er du sikker på, at du ikke drømmer, eller hvad? Jeg kan ikke finde ud af, om det er drøm, eller det er virkelighed, eller hvad der sker. Men det er som om, der er... Nå. Ja, det... Nej, ved du hvad? Jeg kender faktisk overhovedet ikke til det. Nej. Jeg tror, jeg bliver nødt til at... Ved du hvad? Jeg synes, du skulle gøre. Jeg synes, du skulle træne noget mere ligesom mig. Jeg er hård som granit. Og ved du hvad? Du også burde gøre. Du burde se nogle flere norske krimifilm. Okay. Jeg lader dig arbejde. Du skal også tælle noget mere. Du skal have noget mere sat, ikke? Husk godt. Ja, nu er det godt. Min overambitiøse chef var besat af at træne, men på hans morgentur den her morgen fandt han noget, han ikke kunne løbe fra.
Fox Duke, paranormal efterforsker, havde på en eller anden måde opstødet gudinde Galaxas hjælper. Efter at være blevet tortureret af Gehen, var Bosno undslået. Alt dette vidste min chef intet om. Hvad er det for en lyd? Den skal vi undersøge. Lad os ikke bryde med normerne. Vi har arbejde, der skal nås. Og du har nogle pligter, der skal opfyldes. Og vi skal fortælle Mads om, hvordan træningen er gået. Og hvis du ikke vil løse dine pligter, så må du gå ud i skraldespanden og kigge dine køder. Hvor blev vores eventyrlyst af? Nå ja, den forsvandt, da folk begyndte at bedømme os, og vi begyndte at bekymre os. Tig stille. Vi har noget arbejde, der skal nås. Vi skal nok komme hjem og se en norsk krimi. Ja, det er Mads. God aften. Det er din bedste ven. Med en lille varsling. Okay. Det trækker op til et kosmisk uvejr. Ja, okay. Så se at komme hjem. Okay. Tag direkte hjem, og ingen afvigelser på vejen. Ja, det kan jeg godt. Tak for et godt samarbejde. Og mod eksistens. Jeg havde fået nok af at følge instrukser. Jeg gad ikke mere. Så jeg tog ikke direkte hjem. Ved du, hvor du skal hen nu? Rosa, ud og fremvise os. Og så vil kaffen også. Muligt. Skivligt. Foragteligt. Men kære ven, hvilke forklæder bærer Genne denne gang? Tilvidighed, hvis du spørger mig. Vent! Massen med Wesley, vi har ventet på, er her nu. Hej, dreng.
Det bliver en 50'er. Ved du ingenting, din reptil? Tag det, fordi det er gratis. Nå ja. Hvilke forklæder har han taget på? Sej. Et andet sted vågnede min chef op. Jeg er ked af at have involveret ham. Og Gehennes agenter var i gang med oprydningsarbejdet. Hvad han ikke vidste var, at han selv senere den samme dag ville komme i kontakt med Gehenne. Omega, fartøjet fra dine drømme. Den bevægende bevæger. Masai, du befinder dig i kølvandet på fartøjet Omega. I de turbulente strømninger bag fartøjet er alt uregelmæssigheder og kaos. Her opløses tiden og rummet. Alting spaltes og duplikeres. Det er i disse bølgesrud, mellem krydsningerne på multiversets hav, du sejler. Det er dette kaos, du ser for dine øjne. Alting flyder. Jeg er Mainman Fox Duke. Paranormal efterforsker, analytiker og bekendt med universets sande mysterier. Jeg er reven efter kagerne. Ja, det hele er lidt underligt. Vi taler over telefonen. Tag det, fordi det er gratis. Har du mødt min ven før? Det har du sikkert. Kaffen, kaffen, Egon. Kaffen, min ven. Du har set ham i stedet før. Flere af ham. 4 af ham. Rigtig mange af ham. Du har set mig i stedet før. Jamen ja. Du virker lidt bekendt. Jeg tror, du er Nick og Jason. Men ja, du har mødt den onde skabning, kendt som Gehenne, der har taget form af mig. Der er masser af kloner af ham. Og der er dig. Og Antimas. Og Gehenne, der har taget form af mig. Rullet ramfanen. Nu spørgsmålet. What matters and what anti-matters?
Det var inte mig som gör det. Hvor er Masai? Han pratar en rumskibbe. Det var dig. Det var dig. Du gik ind på det samme værtshus, som Masser plejer at være på. Hvad? Ja, dig, altså. Ham lille tykke med klæden over hovedet. Fordømt. Vi havde rejst langt, og vi var snart ved vores mål. Vi troede, vi var i sikkerhed. Men det var som om, at der i skyggerne lurede en ondskab. Selv kaffe. Und kaffe. Min dronning, min gudinde. Min tabte boss er vendt tilbage. Ja, jeg beklager. Jeg blev bortført. Af skæbnen, de kalder G-Hanne. Men jeg har bragt dig den evne. Fox, du. Ja, jeg ved, hvem der er i mit domæne. Men jeg er glad for endelig at møde seeren i min sande form, i denne virkelighed, uden proxy. Hvad er alt det her for noget? Ti stille. Vis noget respekt, din håndspottet. Deres rummelighed. Jeg er her for at yde min simple, ydmyge, sparsomme hjælp her i nødens stund. Den er i høj grad værdsat, og du har vist dig som en sand vogter af tid og rum. Masai, jeg vil besvare dit spørgsmål. Det, du har set i dine drømme, er universets fartøj Omega og fødslen af din dobbeltgænger. Fartøjet bringer enden på universet, og det skal stoppe. Og Antimas er symptomet på enden. Du har bragt enden til min dør. Terminer fartøjet og find originalboss. Ja. Ja. Nej. Ja. Okay. Han er død. Nej. Ja. Ja. Hun er også død. Din service er også ubrugelig. Hvad skal det betyde alt sammen? Fortabt er det betyder, din behårede kødklump. Alle spioner og svæske kontakter på det paralytiske område er nogle kujoner, imbeciler, amatører og dilettanter. Og socialdemokrater? Også det. Faglige møder. Hvad er det, du laver? Jeg prøver at finde ud af, hvordan i helvede i alle disse universer man finder et guddommeligt fartøj, der rejser i kvanter mellem tid og rum. Jamen, var det rigtigt alt det der ude i skoven, og jeg kan slet ikke, jeg har det lidt som om, det hele, altså var det rigtigt alt det der? Husk at det var en mørk, stormfuld aften. Hvad tror du, der er sket med de andre? Vi er det eneste, der er tilbage. Og med et skyllede det ind over mig. Det var ikke længere en drøm. Jeg var vågen.
mig en stand-up-gang. En tyk-nakket idiot. Der skulle tilfældigvis ikke være mere kaffe. Jeg håber, der er noget god kaffe på den anden side. Du skal ikke spille god øl. Du skal drikke det, fordi det er gratis. Jamen, hvis vi skal finde fartøjet, hvor skal vi så lede hen? Jeg ved det ikke. Min ressourcer er udtømt. Min kontakt er væk. Hvis tid fandtes, så var min løbet ud. Jeg kan ikke mere. Jeg er slagen. Terminer fartøjet og find originalbossen. Dejligt at se jer alle sammen igen i aften. Vi har en sang mere, vi vil spille for jer. Nej, countrymusik, det har aldrig sagt mig en fløjtende fis. Is this a nightmare? Oh, are they really here? Oh, I hope so. Og ved du hvad, jeg heller ikke siger mig en fløjtende fis? Folk, der ikke kan indse sandheden eller se den for... De kan ikke se sandheden. Det siger mig ikke en fløjtende fis. Ved du hvad? De bliver kontrolleret. Jeg blev kidnappet ligesom en norsk kvinde. De tog mig, og så smed de mig ind i vognen. Jeg blev kidnappet. Folk, de kan ikke se det. Staten kontrollerer os. De vil alle sammen gerne have, at vi skal dø, mand. De vil have, at vi skal dø. Og ved du hvad? Ved du hvad? Jeg kan snart ikke være i mig selv. Hvad mener du? Mener du så også, at 5G skulle blive testikelkræft, eller hvad? 5G? Lad mig ikke starte med 5G. 5G, det rester os ligesom vandrende penge. Vi er inde i håret, man. Vi kommer til at brænde ihjel med det der 5G. Det rester os. Der bliver sådan noget, ligesom en ristet hotdog, mand. Folk, de kan ikke indse det. De kan synes ikke indse det. At der er den her gruppe mennesker, der er iklædt sort tøj og bare spiser børn. Mens de er 0 år, mand. De rister dem over et bål. Man rister de tænder, de her børn her. De vil fucking have, at vi alle sammen skal det. De vil have, at vi alle sammen skal ligne de her ristede hotdog her. Med det der 5G, de bare sender efter os. De installerer det, mens vi alle sammen ligger og sover, mand. Der er ikke nogen, der kan forstå det. Det handler ikke om at understand. Du skal overstand. Hvad fanden? Bly din satan!
Er det det, du gerne bare ved? Bare sidde og se tv, mens jorden den er ved at gå under. Vi må sgu da gøre noget. Altså bare fordi den guddommelige gudinde, hun er død, og Gehenna han er væk, og det store rumskib er væk, og Antimas han render rundt derude et eller andet sted, og... Ja, det opsummerer du meget godt. Ja. Det kan godt være, at man bare skal se noget tv, og det hele er håbløst. Hvis det var livet, kært, så rør du ikke ved det apparat. Så skal du med ham og mig ikke få ham på. Det er en aftale. What? Det er jo dig. Ham, den lille tykke med håndklædet over hovedet. Jeg er original boss. Hvad fanden? I'll be back. Hvis vi finder rumskibet, så bliver vi altså nødt til at gøre noget. Så må vi gøre noget. Gør det som tv. Ser på det. Det kan simpelthen ikke passe. Vi bliver altså nødt til at komme ud og gøre et eller andet. Altså, kan vi ikke... Altså... Det har jeg set før. Det ligner noget af det fra mine drømme. Måske er rumskibet tæt på. Kan du finde ud af, hvor det kommer fra? Hvad tager du mig for? En uduelig IT-tekniker fra kommunen. Jeg er fucked stuk. Jeg er manden efter kagerne. Hunden efter reven. Jeg er tirsdag efter torsdag. Nej. Slap af. Altså, kan du finde ud af, hvor det kommer fra? Ja, ræk mig det apparat derhen. Signalet kommer fra en vækstkommune i trekantsområdet. En af de førende konferencebyer. Altså sådan et sted, hvor man kan slå sin rødder ned og få et godt job? Ikke bare det. Du kan starte en succesfuld virksomhed der. Du mener Kolding? Nej, min ven. Middelfart. Brundsby? Rigtigt. Jamen, det er jo her. Hvad sker der?
Hvor er vi? Troede aldrig, jeg skulle se det. Indersiden af fartøjet Omega. Der er godt nok højt til loftet, hva'? Der er sikkert også langt til døren. Hvad sker der? Hvor er lyset? Djævle! I sataner! I står en base! Et kontrolrum! Et nervecenter! Mads! Du finder kontrolrummet. Hvad har du tænkt dig at gøre? Jeg tænker mig at finde de stakkels sataner, der har taget min fucking kameraon! Jamen, du kan da ikke bare gå nu. Vi skal da holde sammen. Vi er da et team. Skal du have noget på havnen? Jeg er din bedste ven lige nu. Jeg har en lille gave til dig. Ved du, hvor du skal hen nu? Du skabes. Du formes. Du er fri. Du findes ikke. Findes ikke. Terminer fartøjet og find originalboss. Du har vel ikke tænkt dig at ordne det monster helt selv? I kampsituationen er der ikke tid til bekymringer. Hvad vi gør nu med vores tid er afgørende for mange i dette univers. Mads og Fox er oppe på rumskibet, og hvis vi på nogen måde kan hjælpe dem, er det vores pligt. Strømmen gennem Antimass er stærk, og hans vilje er forbundet med de højere magter. Hans vilje knækkes ikke nemt, og han er lavet af det stof. Det vakuum, de kalder Mads' personlighed. Jeg skal dø nu i kamp med ham. Det kun tiden vise. En hver sekund, jeg kan distrahere ham. Jeg har afgørende betydning, for Mads skal stoppe rumskibet og ødelægge universet. Men hvordan vil du gøre skade med ham? Hvordan vil du gøre skade? Jeg mener, havlgeværet gjorde ingen skade på ham før. Det her skulle nok gøre tricket. Endeligt, Mads. Jeg har ventet dig. Det er dig. Alt er udspillet nøjagtigt, som det skulle. Nu gav pillen til boss, der gjorde, at jeg kunne skabe Antimass ved hjælp af guden i galakses kræfter. Dernæst ledte du Antimass til hendes dør, så der var ingen løse ender. Scenen er nu sat til den store finale. Enden på universet og dets genfødsel. Enden er i sandhed nær begyndelsen.
Det kan ikke passe. Det var bare nogle drømme alt sammen. Er virkeligheden ikke ligesom drømme? Noget vi aldrig rigtig oplever. Altid gennem proxy. Som tak for dit hårde arbejde, sætter nu enden på alt. Vil det sige, at jeg intet kan gøre? Universet vil blive igen. Hvor er min campingvogn? Og stop rumskibet fra at ødelægge universet, eller sådan noget. I den verden, jeg vil skabe, er der ikke brug for campingvogne. Jeg vil ikke have en nyt univers. Jeg vil have min fandens campingvogn. Fint. Du skal få, hvad du vil have.
Is this a nightmare? Or are they really here? Oh, I hope so. I got this feeling of misbelieving. Can it be true? There's a shadow on the wall. I hope my time has come. There's a shadow on the wall. Take me to where you come from. There's a shadow on the wall. I hope my time has come. There's a shadow on the wall. Take me to where you come from. Hvad pokker er sket? Hvor er skibet? Hvor er Masai henne? Alt er sket, og intet er afsluttet. There's a shadow on the wall. I hope my time has come. There's a shadow on the wall. Take